Velkommen til Ligninger med Rikke og Rikke. Og Rikke, hun vil rigtig gerne fortælle om, hvor fantastiske ligninger er. X, som man har meget af i ligninger, gemmer på en ubekendt værdi, mens nogle ligninger er meget nemme at gennemskue, så bliver man nødt til at udregne nogle af dem ved hjælp af forskellige metoder. Og så når man har fundet x'ets værdi, så sætter man værdien ind i ligningen i stedet for x'et. Og Passer værdien ind i ligningen? Underforstået, altså at den går op, at der er ligevægt på vægtskålene. Så er det sgu da rigtigt, men hvis nu at det er forkert, hvis du så bare har kigget på den og sagt, ja, det giver sgu da 25, og det er så forkert, så er det lidt svært at finde ud af, hvor fejlen eller fejlene er henne. Derfor er det altid bedst at gøre det step by step, altså trin efter trin, og sige, nu gør jeg først det her, og så gør jeg det næste derefter. Sådan at man hele tiden kan kontrollere, at det nu er rigtigt, det man har lavet. For eksempel, x plus 1 er lig 2. Det kan alle meget nemt se, selv små børn i 3. klasse, at x må sgu da være 1. For at vi kan bevise det, så kunne man jo godt tage den der totalt lamme måde der, som man skal, og sige 1 er lig 2. Fantastisk. Så går man ned, og så vil vi gerne have tallene på den ene side, og x'erne på den anden side. Det er der en regel om. Så det prøver vi lige. Og vi skal så, som I kan se, have fjernet 1-tallet. Men for at vi kan fjerne plus 1, er vi nødt til at bruge minus 1. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så er der en anden vigtig regel, nu hvor vi er ved den. Hvad du gør på den ene side, skal du også gøre på den anden side. Igen det her vægtskålsprincip, der skal være balance. Og som I kan se her, så bagefter, i næste trin, så går jeg ned og siger, så går jeg ud og finder ud af, hvad det er, jeg har tilbage. Jeg har et x. Det hedder sjovt nok kun x, jo. Og på den anden side af lighedstegnet, i min anden skål, der har jeg et 1-tal. Nu skal jeg så se, om jeg har skudt papegøjen. Så i stedet for x, så siger jeg x plus 1. Eller 1 plus x, undskyld, er lig 2. Så lad os lige prøve at sige 1 plus 1. Hvad er det nu, det er? Jo, det er sjovt nok 2. Så nu står der 2 er lig 2. Så der er balance i vores vægtskål. Vi har rent faktisk lavet den rigtigt. Ja! Yeah. Har du noget at tilføje, Rikke? nej. Det er jeg. Bum!